Altså, hvad er du bedst til, hvis du selv skal sige det? Jamen, jeg er midterforsvar. Ja. Jeg er rigtig glad for at spille højre bak også, hvor jeg kan komme med frem og byde lidt til offensivt også, som jeg også er rigtig glad for. Men altså midt, det har jeg spillet mange år i Brøndby også, hvor at, jeg gjorde det rigtig godt og lå sammen med en gut der, som også var en hård hund. Så der blev det mange gule kort ud, og der var ikke nogen, der kom forbi os, uden at være skadet, eller at vi havde fået et gule kort med på vejen. Okay.